Den lille voldhætte og ulven. Der var engang en lille pige, der blev kaldt voldhætte, fordi at hun smadrede alt og alle. En dag sagde hendes mor: Hey spasseunge, skrid lige ud til din bedstefar og kig om de her 2 kasser øl og de her 10 flasker vodka. Og husk at køre pænt. Gud vil jeg. Og så tændte den lille voldhætte for radioen. Mens voldhætte kørte, kom rockerulven forklædt som politi. Hvad laver sådan en lækker lamseben helt alene ude på motorvejen? Hvad? Så hør dog for helvede efter. Hvad laver sådan en lækker lamseben herude alene på motorvejen? Nå, jeg er på vej til min gamle bedstefar med 2 kasser øl og 10 flasker vodka. Hvor bor denne bedstefar henne? Inde i New York City. New York City. Her, tag disse billetter til McDonald's. Tak og skrid med dig. Og så kørte den lille voldhætte hen på McDonald's. Samtidig var ulven på vej til Besse. Det smagte godt. Nu skrider jeg. Og så ræsede voldhætte hen til hendes bedstefar, og i mellemtiden havde ulven allerede slugt bedstefar og lagt sig i hans seng. Endelig er jeg henne hos den gamle stodder. Hvad har du med til mig i dag, lille voldhætte? Hold kæft, det er som jeg plejer. Så giv mig det. Hvorfor skulle jeg det? Fordi det skal du bare. Hvorfor har du så store øjne, Besse? Fordi jeg har set pornofilm hele natten. Hvorfor har du så store fødder, Besse? Kan du virkelig ikke engang huske det? Du kørte over den sidste gang, jeg var på besøg hos dig. Hvordan får man små børn, Besse? Man voldtager et hamster. Besse, hvorfor har du så store hænder? Hold kæft. Og så snorkboblede ulven i bedstefars seng. Samtidig kom en hjemvandrende soldat for krig. Hvorfor fanden er døren åben? Hey, ulv! Skal vi slås? Og så dræbte soldaten ulven. Yeah, man.
det godt af dig. Var du bange? Hold dog kæft! Keep it real, bitch. Og så levede soldaten lykkeligt til sine dages ende.